I den her video skal vi kigge nærmere på den her Boxlife Pro Platinum Selection 540. Det er altså en meget kompakt camper på 5,40 meter, hvor man virkelig kan bruge den til personbil. Man kan holde i de mindste parkeringsbåse. Det er virkelig det, man kan erstatte med sin personbil. Modellen den hedder 540 MQ, og det er altså bare en meget kompakt van. Altså den er jo kun 5,40 og 2,5 meter bred, og det betyder altså, at man kan holde inde i parkeringsbåsene. For eksempel helt inde i centrum af København. Den kommer med den her helt nye front, som jeg synes der er mega flot. Og der kan man da i hvert fald se, at der er sket noget for Fiat. Og så har vi bestilt en masse standardudstyr i det, vi kalder Anton Edition. Det skal jeg nok komme nærmere ind på. Farven er ikke helt, som jeg gerne vil have. Jeg synes, den er flot, den her. Den er rigtig, rigtig fin i sølv. Men den, vi har bestilt den hjem med, i hvert fald som standard, det kommer i den her sort metallic. Og det betyder altså, at vinduer og det hele, det smelter sådan ind i hinanden, så man ikke rigtig kan se, at det er en van. Og har man lyst til at campere, for eksempel inde i København, jamen jeg ved ikke, om I kan forestille mig, hvis den kommer i det sort metal, med sort markise og med trinnet i mørkt og vinduerne så kan man mere eller mindre ikke se det. Så kommer det til at ligne sådan en luksusvarebil. 16-tommer alufælge, det er standard, men det der faktisk er nyt, det er, at den kommer med de her Continental helårsdæk. Der er der mange, der har efterspurgt, kan vi ikke godt få helårsdæk, og der er også mange, der har været ude efterfølgende og skiftet om til det. Det er jo meget, hvem man er, om man er til det eller ej. Dem her har jeg prøvet at køre på sommerferie med i en Benimar, og de kører voldsomt godt, så der kan jeg i hvert fald sige god for det om sommeren. Hvordan vinteregenskaberne er på dem, det kan jeg ikke fortælle. Det er noget, man skal ind og læse op på. Men det er i hvert fald fedt for dem, der siger, at jeg gider ikke at skifte sommerdæk, sommer og vinter og alt muligt. Så har man bare dækken her, og det er altså rigtig vinterdæk-kategori. Så ligger man og kører de steder, hvor de kræver vinterdæk, så er de her godkendt til det. Standard, der kommer den med bakkamera heromme bagved, der er integreret i bremselygten. Og noget, vi også har bestilt den hjem med, det er, at den kommer med baksensor bagpå. Så er det mørkt en aften, hvor man skal bakke ind, jamen så er man i hvert fald sikker på, selvom det regner og alt muligt, at man ikke brager ind i noget. Den har de her Zeiss S7-vinduer, der ligger helt plant ind til camperen, og bagpå giver det jo ikke, ændrer det ikke på vindstøjen, men på siderne er det noget af det, der gør en forskel. Og så sammen med det her sorte look, jeg ved ikke, om I kan se det, så kommer de bare til at smelte helt ind i bilen, så det ligner en varebil mere eller mindre. Bagdørene, den kan vi åbne op, og nu er at der sker noget, fordi I kan se på den her, der er der anhængertræk på, og det var noget af det, man skulle overveje at gøre, hvis man køber en 540. Fordi sætter vi cykler på, så kan vi holde os nede på under 6 meter stadigvæk, hvis det er den rigtige cykelholder. Og oveni, så forestil jer, så har man for eksempel 2 mountainbike til at stå her. Hvis man siger, jeg gad egentlig rigtig godt at have min ryttercykel med, så er det genialt med den her, fordi den har med den her hæve-sænke-seng, hvis jeg ellers kan finde ud af, hvor vi vipper den op. Den her, den kan jeg lige vippe op her. Og herinde, der vil man godt kunne have en ryttercykel til at stå. Så man for eksempel, der er mange, der kører rundt med 3 cykler. Det vil kunne lade sig gøre her. Og kommer man så ind til en by og siger, min mountainbike, dem er jeg lidt bekymret for, at de bliver stjålet eller noget, jamen så kan vi egentlig bare køre sengen endnu længere op. Og så kan vi fjerne de her. Prøv at se, jeg fjerner dem lige sådan her. Sådan. Så vil man kunne gøre det og stille mere eller mindre alle 3 cykler herinde, sætte sin cykelholder ind i garagen og lukke dørene, og så har man ikke problemet med, at det bliver stjålet. Og skulle man nu bare have en enkelt cykel med, jamen så kunne den stå herinde. Og tænker man, jeg skulle bare have mine 2 mountainbike med, når man kører frem, jamen så kunne man også have cyklen til at stå, men så kommer de selvfølgelig ind i opholdsrummet, når de skal stå på tværs. Altså det her med, at man kan køre sengen op og ned, det giver bare rigtig, rigtig mange muligheder, og der er egentlig ikke så mange ulemper, eller der er ingen ulemper ved at kan gøre det. De har været rigtig smarte med pladsen her i den her, fordi herover der har vi strømsystemet, styringen, det har vi heroppe oveni, og batteriet, det sidder her, og det kan man let bytte ud til et 200 amperes batteri. Det er der simpelthen plads til. Så skifter vi ud, så kan det være herinde. Så det er en let ting, hvis man vil. Standard kommer den med, jeg tror det er et 95 amperes AGM-batteri. Det er ikke noget specielt, men det er i hvert fald noget, man kan gøre noget ved. Modsat herover, nu må jeg hellere fjerne de her afdækninger. Der har vi vandtanken, der sidder her. Og der har vi bestilt den hjem med bruseudtag, der sidder i enden, så man kan stå og bruse herude. Gasflasken, den sidder simpelthen hernede i enden. Hernede kan du have en 3 kilos, de her blå flasker, man kan bytte, uanset hvor man kommer frem. Og når man skal bruge den, så tænker man 3 kilo, er det ikke lige lidt nok? Nej, det er det ikke, fordi det er kun til gasblusset, fordi den kommer standard med diesel, altså Truma Kombi diesel.
og der laver den både varme og varmvand på diesel, så den bruger absolut ingen gas. Og køleskabet, det bruger heller ikke noget, for det er et kompressorkøleskab, der sidder derinde. Det vil sige et køleskab, der kun kører på 12 volt. Så sengeløsning, den er virkelig, virkelig optimal, og I skal også bare glæde jer til at komme ind, for det er fedt det her med, at sengen den kan komme så langt ned. Det er ikke kun med, at den kan komme højt op af. Jeg synes, Knaus, de skal have rigtig meget ros for at være meget diskrete med deres klistermærker, for at kalde det som det er. Prøv lige at se, hvor lidt de har puttet på, og meget, meget diskret. Det er sådan lidt Kevlar look og lidt sølvmærker. Og jeg tror, når det kommer over på den sorte bil, så tror jeg, det bliver mega flot. Jeg har sådan en tendens til, at jeg godt kan lide at pille lidt i det og få pillet dem af, hvis jeg synes, der er for mange. Sidste år, der sad der sådan et 60-års jubilæumsklistermærke på, som jeg mere eller mindre altid pillede af, og nogle meget store Kevlar look, som jeg egentlig også synes, der er pæne. Men det her, det er endnu vildere med. Altså, det går i den her retning, at det ikke bliver mere og mere, at det bliver en lille smule mindre. Det er jeg fan af. Den kommer jo standard med den her skydedør, det gør alle vans, men det her med, at man kan åbne op til kabinen på den her måde og få alt det her luft ind. Standard med den her Thule-markise, regnskinnen her, hvor at vand det kan komme udenom, så når man holder et sted, at vandet ikke bare render ind, hvis der kommer vand ned fra taget af. Altså typisk mange vans, det er noget, man skal ud og betale ekstra for, og det er altså bare standard på den her myggenetdøren til at lukke af, når man ligger nogle steder, hvor der er mange myg. Jamen også standard. Altså alle de her krydser, hvor man tænker, det skal man til at betale for ekstra, det er med. Elektrisk trin, standard også. Men lad os prøve at komme ind og kigge, fordi indenfor, det er altså heller ikke helt dårligt. Så er vi kommet ind i camperen, og hvis I tænker, at den ligner der noget, jeg måske har set før, hvis I har set tidligere video, så er den fuldstændig identisk med den, der hedder 600 ME, altså hvor vi får hen i enden, hvor vi får dem med de langsgående senge. Når sengene lige pludselig vender på tværs, som det gør i den her, så ryger vi ned i en camper på kun 6 meter. Men opholdsrummet her, det er det samme. Og det er faktisk lidt sjovt, fordi den står i den version, som jeg ikke køber den hjem med. Når vi køber vores hjem, så får vi den med det, der hedder førhusudvidelse. Uden den her hylde. Jeg synes, den her hylde, den er okay. Man kan have noget til at ligge heroppe. Men nu når rummet ikke er sådan kæmpestort, og det er det ikke, så vil jeg meget gerne have den her væk. Og jeg hopper lige over i 600 ME, så I kan se, hvor stor forskel det gør. Men jeg kan lige prøve at vise jer først, det gør der. Se, når jeg skal ind og sidde her, så skal jeg lige under den her, og så komme ind under her. Det går egentlig okay, det kan jeg godt leve med. Men der, hvor den store forskel, det er, når man kommer ind i camperen, ved at den ikke er så stor i det her rum. Når det her det kommer væk, så føles den bare meget større. Altså man får noget rumfornemmelse, og det har man bare brug for, når man render noget rundt i en camper i den her størrelse. Nu er jeg rendt over i den hedder 600 ME. Det kan I ikke se, fordi opholdsrummet er det samme. Men det I kan se, det er, at den her hattehylde, den er flyttet. Og det gør bare en voldsom forskel herinde. Altså den føles meget større, når man kommer ind. Og det er bare det, man har brug for, synes jeg, når vi snakker en van i den her størrelse. Den er uden panoramavindue, og det ved jeg godt, jeg har sagt i andre videoer. Det synes jeg er en rigtig god idé, og det kryds har jeg sat hver gang. Og jeg synes også stadigvæk, det er fedt. Men hvis man skal have det vindue i, så koster det næsten 16.000. Jeg tror, det er 15.500 mere i forhold til at få den her førhusudvidelse. Og det her, det synes jeg, det er helt rigtig kryds at sætte. Når man kigger udefra, når den ikke har panoramavinduet, så bliver den også noget mere stealth-agtig. Og nu snakker jeg om det her med, at jeg bestiller den hjem i sort. Det her med, at den bliver så diskret udvendig. Jeg vil synes, at den kommer jo til at ligne mere eller mindre en flot varebil. Og så er det her igen. Så får man lov til at holde nogle gange nogle steder, hvis man lige skal overnatte for natten, inden man kører videre, uden at folk de lægger mærke til, at det er en camper. Og der er panoramavinduet. Er det smart, at det ikke er der? Og vi har jo masser af lys igennem bilen, men det kommer vi lige til at kigge på efterfølgende. Jeg har lige holdt mig stadigvæk over i den her 600 ME. Det er fordi, den har det udstyr, som vi bestiller den hjem med. Den kommer standard, eller i Anton Edition, med automatisk klima. Den kommer med trådløs opladning. Den kommer med det her Pioneer-anlæg, hvor der både er Android Auto, Apple CarPlay, og der er navigation i, hvis man er til det. Head-up display, altså hvor du kan se navigation og fart heroppe i ruden. Det er virkelig fedt. Den kommer med fuld digital display, og så adaptiv fartpilot. Og som jeg også snakkede om, der er baksensor på, der er automatisk indklappelige sidespejl. Altså, den har virkelig et super udstyrsniveau. Og med det her rigtig lækre læderret og regnsensor, lyssensor, jamen, det er ligesom at komme over i en moderne bil. Og så er det med den her nye 8-trins automatgearkasse, som de roser til skyerne, at den kører virkelig godt. Jeg glæder mig til at komme ud og køre i den. Jamen, så er vi virkelig godt kørende. Og jeg vil lige før man bliver helt forpustet med at nævne alle tingene.
så har den også det her Traction Plus Control, altså det her med, at hvis man sidder fast på en græsplæne, at man lige kan trykke på knappen, og så får man det her tohjulstræk eller firehjulstræk på 2 hjul, hvor man kan komme derfra. Det er ikke engang noget, man skal betale for i en pakke. Det er standard på de nye Fiat. Remi-gardiner, som sidder i forruderne, hvor du kan lukke for, og også i sidevinduerne, så man kan lukke hele kabinen for. Så meget, meget komplet. Og igen, er man en, der går meget op i bildelen, jamen, så har de virkelig fået sat alle krydserne, eller om ikke andet, så har vi ikke fået gjort det på dem, vi får hjem. Når vi snakker en sædegruppe i en camper på 540, altså den her korte version, så det her med, at de har det her flydende bord, eller flyvende bord, det er virkelig genialt. Fordi I kan godt forestille jer, hvis vi havde et ben her, så ville det være et problem at sætte sig ind i sædegruppen. Nu kan jeg sagtens sætte mig ind. Og noget af det, jeg synes, der er fedt i 540'eren, fordi vi kommer jo til at sidde forholdsvis tæt på hinanden med førersæderne, så har man altså muligheden for, når man sidder herovre, at smide benene op modsat, og så har man altså en kongeplacering her. Noget, de har lavet, der er mega genialt. Jeg ved ikke, om de har patenteret det, men det er i hvert fald fint. Det er det her, når man sidder heromme, og hvis man gerne vil have en større sædegruppe, hvis man skal sidde ved siden af hinanden, så tager man lige det håndtag hernede, trykker ned, og så kan vi glide sædegruppen ud, og nu får vi lige pludselig mere plads. Nu kan der sidde 2 voksne mennesker ved siden af hinanden. Og hvis man tænker, jeg kunne egentlig rigtig godt tænke mig at sidde lidt bedre, når man kører, så kan I se her, så kan man lige lægge sædet ned på den her måde, så man får noget vinkel på det. Det er ikke sådan helt fantastisk. Man kan købe sådan nogle sæder til 20.000, hvor man sidder ligesom i førersæderne. Men problemet med at købe de der ekstra lækre lounge-sæder om bagved, så kan man ikke lave det her nummer, det her ved, at man kan sidde over i hjørnet på den her måde, og det kan jeg altså også godt lide. Vinduerne, det er jo de her Zeiss S7-vinduer, der ligger helt plant ind til bilen, og de kommer med de her mørklægningsgardiner, som kommer nedefra, så man får noget privatliv, og myggenettet, der kommer ovenfra. Og prøv lige igen at lægge mærke til det her med lyset, der er heroppe, og det er en indirekte belysning. Altså, det er virkelig, virkelig fedt. Jeg har en kunde, og jeg har nævnt det i de andre videoer, jeg nævner det bare igen. Det er, hvis man har en Boxlife eller en Boxstar, så skal man gå ind og se det, der hedder Anton Camp Tips, og så søge på bordplade, køkken, Boxstar eller Boxlife. Fordi det, man kan gøre, det er, at man kan lave en skærebræt, som kan stå hernede, som man lige kan tage ud. Når man vipper den her bordplade op, som jeg synes, der er for lille, så kan man tage det skærebræt, lige skubbe ind under her, og så får man en så stor køkkenbordsplade, hvor man egentlig kan stå og lave mad, og man kan sætte af på. Og når man så klikker man den af, så passer den ned i det rum, der er her nedenunder. Det er virkelig genialt. Så noget, jeg egentlig ikke synes, der er helt fantastisk, det kan laves åben til noget, der er rigtig, rigtig godt. Det er lidt ærgerligt knavs ikke selv at fundet på det, men det er noget, man selv kan lave, eller få en snedker til at gøre. Køleskabet, det er det her dobbelt oplukkelige, altså fra den her side og fra den her side. Så kan det godt være, at nogen af jer tænker, jeg vil meget gerne have et højt køleskab. Det dur bare ikke i 5 meter biler eller 540 meter biler, fordi hvis du skulle have et højt køleskab, så vil det simpelthen lukke camperen af. Så det er vigtigt, at det er det her køleskab, der er nede i bunden. Det er et kompressorkøleskab, og det køler rigtig godt, og man kan åbne det fra begge sider. Jeg synes, det er rigtig, rigtig fedt køleskab, og jeg synes, det er godt placeret, og det er fedt det her med, at man kan åbne det fra begge sider, og man kan sagtens sidde i sidegruppen og åbne det uden problemer. Den kommer med udtræksskuffer hele vejen ned. I ser udtræk her, udtræk her, udtræk her, så det er let at komme til, når man skal komme til tingene. De her sæbedispenser, de er også fundet vej over i deres vans. Kunderne er egentlig ret glade for dem, men det er dyrt, når man skal skifte dem. Så jeg tænker, hvis man er ligeglad og siger, jeg køber bare inde på den hjemmeside, hvor man kan købe dem her og betale for det, så er det super fedt, for det er lækkert at have sæben her. Ellers så tænker jeg, at man skal finde en eller anden måde at få pillet dem af, og så bare have sit egen sæbe med. Den har 2 gasblus, som der er fint at komme til. Det er jo kæmpe gryder, man kan have med. Man kan have nogle fine gryder med elektronisk tænding. Og så igen, så får man noget afsætningsplads heroppe. Det er egentlig også fornuftigt. Og herinde, der har vi klædeskabet. Herinde kan vi have nogle jakker til at hænge inde. Og med det her med, at det er åbent den her vej, det betyder virkelig noget, når man kigger igennem camperen. Altså, den føles ikke kompakt i den her afdeling. Der er simpelthen overskab hele vejen rundt. Måske ikke lige i bagenden, men der er masser af skabsplads. Så hvis man tænker, det kommer vi nok til at få lidt problemer med, det er rigtig, rigtig fornuftigt. Jeg er ikke helt vild med det her belysning, det har oppe i toppen. Altså, den har jo det her fancy lys, hvor du kan skifte fra rød til grønt, og så kan man gå tilbage til hvidt. Og hvis det hvide ellers blev ligesom resten af belysningen, så er jeg fan. Så hvis man ikke kan leve med det, så kan man altså udskifte det her LED. Det er ikke noget, der koster helt vildt til samme farve som resten af camperen, men så kan man jo ikke skifte farver.
Jeg tænker, børnebørnene synes, det her det er rigtig, rigtig sjovt. Jeg er ikke sådan en kæmpe fan af det. Sengen, det er jo den her, hvor vi kan køre den op og ned, ligesom jeg viste udefra. Altså, sådan, så har vi den op. Her kan man altså ikke sove. Så den eneste måde, man kan bruge det på, hvis man skal sove i den, så måske i den her højde, så kan man få ben og hoved indunder. Og så vil man godt kunne have nogle cykler eller nogle store ting til at hænge eller stå indunder. Men det er klart, når vi kommer herned, det er altså ret fedt, fordi nu er at man bare kan sætte sig ind i sengen. Og der er altså fint med sovebredde den her vej, hvis man ligger i en størrelse omkring de her 1,85, måske 1,87, så skal man ikke være meget større. Det her, det er jo en ekstremt kompakt van, og badeværelset er fornuftigt, og bare for at ikke overdrive, når man står herude. Man kan sidde på toilet, man kan tage sig det, der hedder nødbrus, når man tager bruseforhænget rundt, og der er sådan en luftslange, som presser bruseforhænget hele vejen ud. Noget, jeg synes, der er rigtig fedt, det er, at vi har fået mulighed for at sætte et kryds ved det, der hedder Clesana-toilet. Det er dog ikke Clesana, det her posetoilet, hvor man kan svejse poser og bare kan smide det ud i restaffald. Jeg synes, det er genialt til en van at kan få det. For lidt over 5.000 kroner, lige knap 6, der kan man sætte det kryds, og så er det med i prisen. Og det, der er fedt ved det, det er, at det bruger absolut ingen vand. Og igen, er man nogle steder, hvor man siger, at jeg skal have aftømt mit toilet, jamen så kan man egentlig bare tage de poser, og så putte i restaffald. Jeg har mange kunder, der kører med det efterhånden, og tilbagemeldingerne, de er ikke bare positive, det er ekstremt positive. Og toilettet, det kan man egentlig bare dreje rundt, og så igen, når jeg sætter mig ned her, jamen så er det egentlig fornuftigt med pladsen hernede. Altså jeg har masser af benplads, og jeg er 1,80 meter. I kan se herovre, der er et vindue, og der har man mulighed for at tage spejlet og klikke over og lukke af, sådan at man ikke har vinduet herovre. Og en okay vask og lidt plads ved siden af, og der er faktisk også lidt hylde og skuffeplads her nedenunder. Så jeg synes egentlig, badeværelse igen, betragtning af størrelsen, så er det virkelig fornuftigt. Som I kan se, så er det en meget kompakt van. Altså jeg er vild med, at den ikke er længere. Og kan man få det til at fungere med sengebredden og størrelsen indeni, når man har set den og tænker, ved du hvad, det her, det kan jeg godt leve med, jamen så er det måske en erstatning for jeres personbil. Det jeg ikke nævnte derinde, det er, hvad mangler der? Altså den har jo kompressorkøleskab, den har dieselfyr, den har markise, den har mere eller mindre alt, hvad man mangler på bildelen, hvad man går og drømmer om. Jamen, jeg synes, den er meget komplet. Måske et større batteri, som jeg snakkede om, men ellers en solcelle på taget, en god Victron solcelle vil være godt, sådan en glaspanel. Jamen, så er man bare kørende. Også om det er sommer eller vinter. Man skal ikke have noget, og man behøver ikke at komme til strøm. Den er meget komplet. Hvis I synes, det har været en god video, må I meget gerne give det et like. Og kunne I tænke jer at se flere videoer af den her slags, så husk lige at gå ned og abonnere på min kanal. Og hvis I husker at trykke på klokken, så får I besked lige så snart vi lægger en ny video op. Tusind tak, fordi I kiggede med.